kanal. I dag laver vi en video, hvor vi prøver det her spil, som jeg ikke aner hvad. Men altså, kan jeg få lov at komme ind? Hallo? Kan jeg få lov at komme ind? Okay, nu gør jeg lige noget. Og jeg spiller på telefon i dag, så ja. Så burde det jo være hernede et sted. Hvad? Okay, jeg tror lige... Ja, vi vender lige tilbage, når vi har fundet det spil der. Så har vi fundet det sgu. Så ja. Nå, lad os komme i gang med at spille det. Jeg aner ikke, hvad det er. Hvad? Claim. Bla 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 bla. Jeg gider ikke høre det der. Lad mig nu bare komme ved du hvad? Det gider jeg ikke. Så man skal her døde jeg. Jeg aner ikke, hvad det her handler om. Claim 100 spring. Flækker nok. Kan jeg gå herhen? Hvad er det her? Okay, der mangler jeg meget strength. Okay, har man penge eller sådan noget nu steder? Nej, man kan spinde. Wow, det kan man ikke. Okay, hvad kan man ellers? Og jeg har ingen Robux lige nu. Jeg har ikke lige fået købt nogen, så ja, jeg kommer ikke lige til at købe nogen heller, fordi at jeg har lige købt en masse ting, en masse Robux, og så har jeg fået en hel masse. Så lige nu er jeg sådan ret broke. Men det kigger vi. Eller det kan være, at jeg køber noget senere. Wow. Han tog lige mit kingdom. Nu kommer jeg op til dig, mand. Wow, man kan dash. Den var ny. Kom ud af mit spot. Okay, nu skal jeg træne en hel masse. Hvad fanden? Nu får jeg sgu da 15 strength. Hvad er det her for noget? Jeg må bare træne, inden han kommer. Og så tag ham. Han død. 250 strength. Så kan man please. Give it. Claimed. Ja. Okay, men i hvert fald tør han ikke længere komme op til mig. Så nu kan vi lige stå og farme lidt her, og så kommer jeg tilbage, når vi har farmet en hel masse. Nu har vi trænet ret meget, så vi er lige nu på 3.500, og vi har fået nogle nye af de her, hvad nu de hedder, ler. Ja, og jeg har fundet ud af, hvor man får pets til, så nok der, hvor der står æg. Og der døde jeg så selvfølgelig. Og jeg ved ikke, hvordan man får gems. Men har jeg egentlig råd overhovedet? Nej, det har jeg ikke. Jeg ved heller ikke. Jeg ved ikke, hvor man kan få. Jo, jeg har 500 gems. Nå, det er for at kill people. Det er for at kill. Okay. Men altså, man køber æg herinde, og det koster 1. Hvad? Der er en for 250? Den havde jeg ikke set. Jeg køber det. Jeg kan ikke få den. Fik en kat. Og så køber jeg en mere. Jo, X. Så den der. Og jeg får 6 strength lige nu. Derinde får jeg 18. Og så ikke whipper vi dem. Nu får jeg 20. Hvorfor havde jeg ikke gjort det noget før? Please hold dig væk fra mig. Jeg har ingenting med dig at gøre, okay? Ingenting med dig at gøre. Tak. Nej, hold dig væk fra mig. Hold dig væk fra mig. Hold dig væk fra mig. Jeg får de her dummies. Så nu får jeg mig en ny le. Lad os se, hvordan den ser ud. En golden. Ser faktisk ret fed ud. Den næste koster 8.000, så
Ja, det tager godt nok ikke så lang tid at grind. Det kan I se, jeg er næsten halvvejs. Jeg klikker alt, hvad jeg kan. Quest. Kill 5 players. Play for 30 minutter. Jamen, det tror jeg altså godt, jeg kan. Jeg skal bare ikke kille hende der, fordi hun dræber mig på 0,5. Jeg kan ikke dash. Nej. Jeg er en af de dårligste i serveren. Det er bare hende der. Måske kan jeg blive friend med hende. Måske så når jeg går ud, så dræber jeg hende med det samme. Nej. Prøv at sige kom. Stiller mig her, han. Så træner op. Bare lige for at se. Nej, hun kommer så ikke. Okay, nu tager det så godt nok lige lidt tid for det næste. Og min le er blevet blå. Og grå. Ja, jeg tror lige, jeg vender tilbage, når vi har fået den her le. Nu er jeg virkelig tæt på at få min nye le, så jeg går bare lige herhen i træningsområdet. Og nu er der bare lige en god person, men hende ignorerer jeg. Og nu lad os se den. Det var det samme som før, bare den var blå der, og nu er den blevet grøn. Så hvis jeg tror faktisk, jeg tror ikke, jeg har nogle gems lige nu. Gems, jeg har 200. Nej, jeg har 0. Wow. Ja. Jeg tænker bare, at vi venter. Ja, okay, det går nok ret lang tid, før jeg får den der. Rewards. 1,000 gems. 1,000 gems. Ja, jeg går så meget herind og køber det her æg. Kom nu. Bare gå ind. Kom nu. Scarecrow. Jeg håber, at den var god. Må jeg se. Nå, jeg fik lige 10% af den. No way. Jeg fik lige 10%. Okay. Får jeg overhovedet mere strength? Får jeg undergård? Ja, jeg får meget mere strength. Yes, man. Og allerede nu. Fordi jeg tror, jeg har fået den. Nej. Kan jeg unlock den næste øks? Så den. Ikke øks, men le. Nu har jeg den samme som hende her. Så nu træner jeg lige lidt. Når jeg er på 80.000, der går lang tid til jer. Hvorfor kan jeg ikke klemme den her ting? Okay, ja, det gider jeg ikke. Hello. Jeg skal ikke lige snige mig bag den her. Det kan jeg ikke. Men hvad, jeg får 700 strength. Nå ja, det er min nye. Hvor meget får hun lige? Jeg ved ikke, hvor hun får alt det, der er lort. Men det er rebirth. Jeg kan ikke rebirth. Jeg skal bruge 100.000. Wow. Den bedste player ser, hvor mange rebirths har han. Er jeg den bedste? Nej. Rebirth. Hvor han står der? Noget der. 16 rebirth. 16 rebirths er altså virkelig meget. Og hvordan blev hun lige så skrald? Og nu har jeg en Shadowly. Den er faktisk virkelig fed. Den kan jeg godt lide. Jo, jeg får også meget nu. Lad os lige se, om der er okay. Ja, der er 100.000 strength. Rebirth. Yahoo! Ærlig. Når det er det, hun har gjort. Selvfølgelig. Ja, det gør ingen forskel, men kan jeg alligevel slå de her? Au! Ja, der døde jeg ret stort. Der var lige en dame, der dræbte mig. Ej, det er ikke en dame, men en pige. Hold dig. For væk!
Slå. Og så væk. Nej. Det kunne jeg ikke. Altså, hvorfor er hun også så irriterende? Det er nok, fordi jeg dræbte hende. Stop. Lad mig komme væk. Au. Altså, hvad er hans problem? Jeg dræbte dig én gang. Nej, jeg er ikke Robux. Stop det nu, dame. Dårlig stil, altså. Der er hun. Vent, hun er lige rippet. Ses, jeg skal have hende nu. Hvis ham der nu kommer, ikke? 21. 27, er ikke dårlig. Ja, altså, jeg kommer lige tilbage igen, når vi har grindet til den næste leg. Now we about to... Hvad fanden, hvorfor snakker jeg det engelsk? Nu har vi fået den. Oh my god. Så seriøst, det er hende. Okay, nu må jeg passe på, hvor jeg suser hen. Jeg går lige udenom ham, så jeg ikke dør. Og endelig kan jeg stå i fred. Og grind. Og Reaper. Nu går det så cirka 100.000, og det har jeg overhovedet ikke. Og 3.000. Jeg ved. Ja. Okay, ja. Jeg bliver nødt til at sige, det er for nu. Det er for den her video. For jeg skal til at spise aftensmad nu. Så vi ses i min næste video. Husk at like, subscribe. Ses.